en mistænkt. Ja. Det kan der faktisk være mange store forskelle på. Det kan jo være den ældre dame, fru Jensen, som har været udsat for et eller andet tyveri af sin taske og sådan noget. Og der kan man sige, det handler jo meget om, kan man sige, at vinde den der tillid, uanset om det er ældre fru Jensen eller hvem der er, men det handler meget om at vinde tillid til folk også, at vinde deres tillid. Det kan også være, hvis det er den hårde kogte rocker der, ikke også, som skal måske have den på deres jargon måske, ikke også, men taler måske lidt af det samme sprog, som de taler, ikke også. Og det kan jo også være den der sølle pige, som har på 14 år, der har lavet butikstyveri, kommer til at lave butikstyveri, ikke også. Hvor man måske for mit vedkommende skal gå ind med lidt det der faderrolle og sige, ved du hvad, det er forkert det du laver, men du skal se videre, ikke også, og så videre. Så det er meget forskelligt, hvordan man gør det. Men det er selvfølgelig også, ligesom på film, ikke også, mange gange, så er vi jo to om det, ikke også, så den ene, han kan måske være lidt sur, ikke også, og den anden, han kan være den blinde, ikke også. Ja. Sådan kan det være. Ja. Mener du selv, at tortur er en brugbar løsning i kriminalsager? Tortur, altså vi snakker om at pine folk for eksempel, og folk der er snegle og... Måske ikke så groft vel, men altså sådan noget med at tage søvn fra folk og... Ja, okay, på den... Sådan på det plan, altså ikke noget, hvor du ødelægger folk rentvis, men psykisk tortur. Det er svært ved at vurdere, fordi det kan da godt ske, at nu nævner du selv det der tortur, som for eksempel tage søvn fra dem, for eksempel. Ja. Man forestiller sig, hvis vi havde tid til at tænde og slukke lyset 10 timer i træk, det er selvfølgelig også tortur på en eller anden måde også. Det kunne det nok godt.